Husk, at jeg har masser af lækkert merchandise at vælge imellem. Og du kan finde det hele på beduna.dk. Bare rolig, venner. Det kan godt være, det er længe siden, men Tanja tager lige den her. Hun er ikke blevet glemt i flytningen. I troede lige. Og det kan jeg egentlig også godt forstå. Det kan være, det er så længe siden, at Tanja tager lige den her. Hun lige skal have en lille introduktion. Den her serie, den startede i starten af 2023 med, at Tanja, hun ikke havde noget som helst. Hun havde ingen penge, intet hus. Men så har hun simpelthen gået og stjålet ting, og så solgt dem igen, og så købt andre ting, og nogle af tingene har hun også beholdt. For eksempel, så kan vi jo se, det her klaver, det er stjålet. Det der billede, det er stjålet. Den der sofa, den er stjålet. Og så videre, ikke? Og nu har hun faktisk efterhånden et rigtig godt hus. Der er nogle ting, der mangler at blive renoveret lidt. Jeg bliver lidt holdt tilbage med den her renovering af, at for eksempel, så vil jeg gerne finde en seng til Luana. Luana, hun har flyttet ind. Vi holdt hende som gissel i en periode. Men så hjalp hun med at få Tanja vækket til liv igen. Og så besluttede vi, at så kunne hun godt have lov til at gå fri. Det er en lang historie, men hvis du har set serien, så kender du nok godt den historie. Jeg synes bare ikke rigtigt, at vi finder en seng. Og det er sådan lidt ærgerlig over. Men I vil også rigtig gerne have, at vi giver Luanas værelse en makeover. Så jeg tænker også, at det i hvert fald er noget, vi skal gøre i dag. Noget andet, der mangler, altså for det første, der mangler virkelig at blive støvsuget her. Jeg havde også tænkt mig, at vi skulle finde nogle lamper, vi kunne sætte her på kanten. Dem synes jeg heller ikke rigtigt, vi har fundet, så måske vi i virkeligheden bare er nødt til at købe nogle. Vi har ret mange penge, og det er jo fordi, vi har sådan en butik, hvor vi sælger ting, vi har stjålet. Den må vi også over at besøge. Og så har vi jo også en container, hvor vi finder ting, som vi så også sælger. Eller indretter med. Barbie, hvad er det, du har i munden? Jeg kan slet ikke zoome ind derovre. Barbie, hvad er det der? Jeg tror, hun har fjer i munden eller sådan noget. Er det en gave? Og hun har lagt den der. Åh, det er bare en bunke fjer. Okay, jeg troede, hun er sådan opkast siddende fast, sådan frosset uden for munden eller sådan noget. Jeg ved godt, det er en mærkelig første tanke at have. Men det var altså sådan, det var. Du kan lige dykke efter noget indretning her, ikke? Sidste chance for at finde en god seng til Luana. Men altså, vi har efterhånden fået renoveret et par rum. Vi har renoveret køkkenet, vi har renoveret det her badeværelse og Tanjas soveværelse. Så det her badeværelse. Vi har også været op på Tulles værelse, da hun blev større eller blev ældre. Så det efterhånden vil være rigtig godt. Jeg ved ikke, om vi nogensinde når ned til Bob. Jeg synes ikke rigtigt, han har fortjent mere. Og vi er egentlig ikke særlig glade for at bo sammen med Bob. Men han er far til Tulle, og jeg gider ikke tage mig et barn alene. Så han er her. Nej! Nej, vi fandt en seng! Men kvaliteten er tvivlsom, så det er ikke sikkert, at vi kan bruge den. Ej, hvor pudsigt! Lad os se, hvad vi ellers kan finde. Et køleskab! Okay. Og en rose af en art. Nu er der utroligt så mange ting, der ligger i vores container lige pludselig. Tak, Barbie-dukke. Ja, jeg er blevet forlovet. Men da jeg blev vi forlovet med Salim? Keanu ringer. Ja, du, I snakker bare. Det gider jeg da ikke blande mig i. Jeg er ikke sikker på, at vi blev forlovet med Salim. Jo, det er vi godt nok. Ja, det ved jeg altså ikke. Det må vi lige se på, ikke? Vi var jo lige blevet skilt fra julemanden. Keanu render med sladder om Kenya. Wow, tavligt. Nå, vi har ikke fundet flere ting i containeren. Det er jo sådan, at man kan ikke stjæle sengen, så sådan nogle er vi nødt til at finde eller købe. Og det kan godt være, at vi er nødt til at betale for at få den her repareret, fordi, altså, der er no way, den der kan restaureres. Den kan kun erstattes. Jo. Ej, det kunne ellers være lidt sejt, men jeg synes, at fordi vi har fundet en, så skal det altså være den, vi bruger. Den er heldigvis ikke den grimmeste seng i verden. Vi kan jo altid bare ændre farverne. Så kan vi endelig tage den her, og så kan vi putte den i inventarlisten, og så sælger vi den i vores butik. Så kan vi forhåbentlig få mere for den. Der er også et gulvtæppe her. Det kan vi ikke sælge i butikken af en eller anden årsag, så det sælger vi bare. Og så tror jeg faktisk, vi sletter bare Luanas badeværelse. Fordi nu kan hun jo bare komme ud og bruge alle de andre, så er der ikke nogen grund til, at hun har sådan et ekstra. Altså selvfølgelig heller ikke nogen grund til, at hun har et køkken. Hvad er det egentlig, vi laver? Uff, ej, stop lige det der. Jeg er nødt til at gøre det manuelt, ellers så er jeg altså bange for, hvad der sker. Det kunne jo være, at vi kom til at slette ting. Altså, hvorfor sletter jeg computeren? Eller højtaleren? Det var egentlig, vi havde stjålet, faktisk. Det ligner lidt en computer, når jeg stiller den sådan her. Ja. Så har vi det her dødninghoved. Det kan vi stille et sted. Eller kranje. Er det nok bare... Det skal da næsten stå her på Tanjas værelse. Og køleskabet, det kommer også bare i inventarlisten. Og så kan vi jo faktisk begynde at indrette Luanas værelse. Altså, jeg var egentlig meget glad for den stil her med det lyserøde og sådan noget, men jeg tror måske, jeg er lidt træt af det. Så jeg tror, vi prøver at finde på noget andet. Lad os prøve at lave noget, der passer ind i de her farver. Det passer nemlig meget godt til badeværelset, der er lige ved siden af.
Det kan også blive lidt Solania-agtigt, og det er jo godt, så føler hun sig hjemme. Det er sådan lidt malplaceret med de hvide vinduesrammer, men for sådan ligesom at balancere dem lidt, så tror jeg, at jeg vil prøve med noget hvidt guld. Det skærer lidt i øjnene, men jeg håber, at vi kan få det til at se godt ud. Vi skal bare have en masse guldtæpper ind, ikke? Så kan man ikke se det. Ej, altså til sidst, så må jeg bare sige, nu er det nok. Jeg blev ved med at sidde og ændre i det og lave om. Jeg tror, jeg har været i gang med det her værelse i en time eller sådan noget. Hold da op, altså det tager lang tid. Lad os lige sælge det her maleri, hun har lavet. Det kan du ikke gøre. Det er Luana, der sælger Luanas maleri, og det er en aftale, vi har. Sådan der, så behøver det heller ikke stå og fylde. Jamen, tror I, hun er glad for sit værelse? Jeg synes, det er i hvert fald bedre end før. Jeg er ikke så glad for, at man kan se det her spejl fra den her side. Det er meget federe fra den her side. Måske vi også bare skulle sætte et spejl man til på den anden side, så man aldrig ser bagsiden af den. Det kunne vi jo godt. Bortset fra, altså, væggen er sygt tyk. Altså, det ved jeg ikke. Måske. Jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg er fan af den løsning. Måske vi bare i virkeligheden skulle fjerne begge spejle. Det tror jeg altså. Det er ikke fordi, vi bruger det der spejl til noget. Vi skulle også have nogle lamper herude til. Måske sådan nogle fine orange stearinlys er den bedste løsning hertil. Det virker ret fint, synes jeg. Ej, vi kan også godt sætte dem herop. Okay, det bliver lidt voldsomt, ikke? Men en lampe hen over hovedet på ham der, det tror jeg ikke vil være helt ved siden af. Fordi han er sådan, altså han skal oplyses lidt, ikke? Jeg synes faktisk, jo længere væk fra ham lampen kommer, jo mere oplyst bliver han. Fordi her, der er han overhovedet ikke oplyst. Men hvis vi sætter den her, så er der rigtig meget lys på. Og det kan vi jo ikke se alligevel, vel? Kun lidt. Jeg synes, det er den bedste løsning. Nå. Men mens vi har renoveret, så har vi fået sygt mange ting, vi kan sætte til salg over i butikken. Så det synes jeg bare, vi skal gøre i morgen, måske. Det kan godt være, det lige er sovetid. Tanja, jeg har aldrig bedt dig om det der. Læg den der guitar fra dig. Og lad os så tage ud til Tanjas tyvekoster. Det er Tanjas butik, hvis I skulle være i tvivl. Tanjas butik, den ser altså ikke lige så godt ud som hendes hus. Vi har ikke engang tag på. Det kunne være, vi snart skulle få gjort noget ved det. Vi fik så lige noget her, ikke? Kan vi overhovedet bygge den vej? Det kan vi godt. Men det skal vi ikke. Vi laver bare en fin form. Noget, der er nemt at lave tag på, ikke? Det ved jeg ikke helt, om det er muligt. En gang imellem skal den lige have en lille makeover. Og den bliver ikke lige pæn hver gang. Men måske vi snart skulle lave flere rum herinde, eller noget. Eller måske lave den sådan lidt IKEA-agtig, så man går sådan en tur igennem. Det ved jeg ikke rigtigt. Det virker svært. Altså, det bliver jo svært at lave et tag her. Så hvis vi laver et diagonalt tag, der ser sådan her ud, så er der i hvert fald styr på det. Så kan vi lave et, der går den her vej. Altså, hvorfor har jeg lavet bygningen i den her form? Det er jo fuldstændig umuligt at lave tag på. Nogle gange så føler jeg bare for sådan at have sådan en funktion, der bare hedder automatisk tag. Det synes jeg, vi har set i Sims før. Hvorfor kan vi ikke få det mere? Jeg har ikke lyst til at stå med ansvaret for at skulle lægge tag på den her bygning. Det er der nogle andre, der må gøre for mig, ikke? Vi gør noget andet her, ikke? Vi sætter en pæl. En pæn en af slagsen. Ej, den kan heller ikke stå på det rigtige sted. Så er det, fordi vi lige skal gøre sådan der, tror jeg. Den der, det er en god pæl. Ja, ja. Nu er der en eller anden slags tag på. Så skal vi bare få det til at ligne et rigtigt hus, ikke? Ikke alt det der fjollede tapet udenfor. Det er mærkeligt. Men nogle hvide mursten eller noget, fordi det ville passe til den der. Hvilken pakke kommer den fra? Den er fra Nye Venner. Er det ikke det, den hedder? Der. Og så hvid, og så kan vi simpelthen finde lige præcis det, vi... Nej. Nej, den findes simpelthen ikke som tapet også. Er det ikke mærkeligt? Det føles lidt underligt inde i min knold, det der. Okay. Jamen, så gider jeg bare heller ikke. Vent, er det ikke det her? Så den passer bare til noget, der kommer i base game, eller hvad? Ikke den farve. Jeg gider slet ikke bryde mit hoved med det, vel? Jeg vælger bare en anden søjle, hvis der er behov for det. Jeg vil bare gerne have nogle hvide mursten. Rigtig hvide, ikke bare sådan gråhvide, vel? Eva, det var nok alligevel for meget for langt. Okay. Så ligner butikken da noget udefra. Vi skal lige have en trappe på, ellers så kan man godt nok ikke gå op. Det ville være ærgerligt, hvis man ikke kunne komme ind i butikken, ikke? Så tager vi lige den der, og så tager vi en man til og sætter over på den anden side. Man skal også kunne komme ud igen. Og det virker ikke. Nå, det er fordi, det er uden for grunden. Vi har ikke en dør der. Ærgerligt med de der pillars, men vi har ikke en dør der, vel? Sætter bare et vindue. Sådan. Og så har vi vores butik indvendig, som faktisk ikke er så pæn. Men ej, hvor har vi mange ting her. Tænk, vi har så mange ting til salg. Det havde jeg i hvert fald glemt. Og nu kommer vi til at have flere. Hvad foregår der med det her billede? Kan vi ikke sætte Luanas billede her?
Jo, det kunne vi godt. Så er der nogle gardiner, jeg ikke fik brug for alligevel, passer ikke rigtigt til de her vinduer. Altså alle de der ting, jeg bare ikke lige fik brug for, dem sætter vi bare her, ikke? Sætter dem til salg. Alt det, vi kan slippe afsted med i hvert fald. Nogle gange kan man ikke sælge tingene. Det er lidt irriterende, men det er noget, vi må leve med. Og så mange ting var der da heller ikke. Og den der, eller den sætter vi egentlig et sted, hvor vi ikke har tænkt os sælge underlaget. Kan man godt sælge den, mens den står der, eller er det bare pynt? Det kan jeg godt blive i tvivl om. De der natborer, dem fik jeg aldrig brugt. Og det her billede, det er også et, Luana har malet, tror jeg. Og så var der hendes ting, og de ting, vi fandt, dem skal vi jo også lige sætte ind. Jeg valgte at skille os af med hendes computer. Jeg synes ikke rigtig, hun skulle have den alligevel. Vi kan jo bare stille setup'et her, ikke? Og højtaleren, vi har stjålet, det blev heller ikke i dag. Den stiller vi bare ved siden af. Så er der sådan lidt, det er sådan lidt restsalg herovre, ikke? Alle de skrællede ting, de kan blive solgt herfra. Den er måske ikke så skrællet, den skal bare over til toiletafdelingen. Hvorfor har vi så mange toiletter, og hvorfor er der ikke nogen, der køber dem? Og hvornår er den her endt i vores inventarliste? Jeg føler lidt, at den er forsvundet fra vores hjem. Men ved I hvad, nu sælger vi den til salg. Den skal stå midt i butikken, så folk kan se den, ikke? Eller måske midt i den her afdeling, for der er ret flot herovre. Videre til skraldeafdelingen. Der har vi også noget køkkenbord her. Jeg ved ikke, om vi kan sælge køkkenbordene. Det tror jeg altså ikke, vi kan. Et ekstra badekar. Et køleskab. En håndvask. Et andet køleskab, som vi aldrig fik brug for. Det var et, vi fandt i containeren. Det skal bare lige repareres, og så er det fint. Og så er der et håndaftryk. Selvfølgelig lidt sentimentalt og ærgerligt at smide det væk, men ja. Den er stor, den her. Ej, den passer godt herover til. Måske en anden farve. Jeg bare ved, ikke? Og så er der alle de her malerier, vi bare havde til at stå og pynte. Det ville jeg nok ønske, jeg havde fået plads til, men nu har vi dem her. Ej, altså, jeg føler virkelig, vi skal have butikken åben længe for at få solgt alle de her ting. Og dem her kunne vi vist ikke sælge. De pynter bare. Nå, skæbnens tid er kommet. Vi kan godt sætte maleriet til salg. Vi kan ikke sætte gardinerne til salg, dog. Dem her kan vi godt. Den ene af dem. Den anden, den er sådan lidt træls. Nå, okay. Køkkenbordene kan vi selvfølgelig ikke tage til salg. Håndvasken kan vi godt. Og den der, den er der nogen, der godt vil købe. Så tror jeg, vi har sat de ting til salg, vi skulle sætte til salg. Ej, Tanja, rydde lige op efter dig. Du kan ikke bare sætte glas med mælk på de ting, vi har sat til salg, vel? Hun har fundet en svamp i containeren. Jeg håber ikke, den er giftig. Mystisk svamp. Ja. Nå, men så lad os da åbne butikken. Der er masser af ting, vi kan sælge nu. Og det kan være, hvis butikken ser lidt pænere udefra, så er folk mere tilbøjelige til at dukke op. Solgt for 615 simoleoner. Solgt for 1477 simoleoner. Solgt for 997 simoleoner. Så har hun lige fundet et fjernsyn i containeren. Det kan vi da også bare sætte til salg. 4200. Oh my god, et stort et. Og det virker, og det fandt vi bare i containeren. Eller, det er i stykker. Men vi kan reparere det. Det er godt at kunne sådan noget, ikke? Barbie er sulten. Barbie, du kan ikke mene, jeg skal købe en madskål til dig. Og have i butikken. Jeg har ikke bedt dig om at komme herhen. Okay, vi køber en madskål til Barbie. Så lad vi være med at sætte den til salg. Ej, der kommer Salim. Det har vi forlovet med. Vi har ikke lige tid lige nu. Vi skal sælge noget til ham der. Han vil købe et toilet. Han skulle også virkelig tisse. Så i hvordan han gik derhen. Han gik sådan helt med skuldrene op i nakken. Eller op i hovedet. Han skal virkelig tisse. Og nu har han købt et toilet. Jeg tror helt sikkert bare, det er et tilfælde. Men det er ikke godt nok sjovt. Så solgt for 870. Prøv lige at se ham. Han skal tisse helt vildt skønt derhjemme. Du skal have installeret et toilet. Du er travlt. Kom nu. Når han det, eller når han det ikke? Vi har ikke tid. Der er nogen, der skal købe ting. Ej, der er flere, der vil købe ting, og Tanja hænger bare nede i containeren. Lad os satse på at have noget hjem ham der. Inden der, hun skal også tisse. De bliver simpelthen i butikken så længe, at de er bare ved at tisse i bukserne. Det er Luanas billede, det her. Solgt for 1972. Vi havde godt nok en aftale om, det var Luana, der solgte Luanas billeder. Men nu har vi lige fået lov til at have det i Tanjas butik, ikke? Og så har vi solgt en rose til en værdi af 675. Ej, så har vi fundet sådan en håndvask, som vi har til salg i forvejen. Ej. Den er endda beskidt og klam. Klam og beskidt og alt det der, ikke? Jo. Og Tanja, du er lige så beskidt som den. Vi er også begge to ligget nede i skraldespanden, kan man sige. Jeg tror, jeg vil bygge sådan en toiletboks her, fordi folk bliver ved med at tisse i bukserne. Det er sådan ret irriterende. Så kan vi jo bare købe sådan et toilethus her. Hvad for et er det pæneste?
Altså, jeg kan godt lide det her, fordi vi er på stranden, ikke? Det er ret sejt. Så det der, den der. Det her, det er også flot. Ej, det tror jeg er min favorit. Så er der det her. Det her. Og den der. Der er også lige den der. Den er også meget fin. Jeg tror, vi skal have den her. Måske vi skulle have en i virkeligheden, der passede til vores hus. Lad os lige se her. Kan vi... den har ikke så mange farver, den kan blive. Vi får ikke noget, der passer til vores hus, for jeg kan ikke lide dem, der passer til vores hus. Jeg vil gerne have det der. Jeg har skiftet lige mening. Jeg kan godt lide det her i brun. Sådan der. Så har vi et toilet. Jeg ville ønske, at man også kunne få et, hvor man kunne gå i bad. Men vi har i hvert fald et toilet. Og hvad med en grill? Det kunne vi også godt bruge, sådan så folk kan gå ud og lave noget mad. Altså, Tanja bliver jo også sulten af at være her. Jeg forstår ikke, hvorfor vi ikke har gjort det før nu. Den her, den er så fin. Lad os sætte den herover. Så Tanja, ud og lave noget. Du skal ikke sætte den til salg. Du kan lave en choripan. En seng kunne hun selvfølgelig også godt bruge. Ja, der har hun så containeren. Det kunne hun jo også godt. Nej, Tanja, ikke tid til at spise eller sove nu. Der er nogen, der vil købe noget. Hvor er hun? Hvem er køberen? Altså, kan jeg få at vide? Hun er bare ikke kommet indenfor endnu. Hun vidste det bare på forhånd. Hun vidste, hvor hun kom fra, og hun skulle have det. Sådan der. Hvor er der en mere? Hun skal have den der. 450 for den der lille ottoman, der stod der. Og 1477. Nå, det var maleriet, hun ville have. Okay. Jeg tror lige, vi lukker butikken et kort øjeblik. Lige sender folk hjem, fordi så kan Tanja lige fjerne den der fra salg, og så kan hun gå i bad, ikke? Skynd dig at tage brusebad. Ud med alle kunderne. Bob har snart fødselsdag. Det er vi da ligeglade med. Så kan vi også lige fjerne den her fra salg, og så kan hun lige tage en lur også. Det kan hun ikke. Hvorfor kan du ikke det? Er det fordi, du er for sulten? Så skal du bare gå ud og tage det her, du har grillet. Eller, du blev ikke færdig, eller hvad? Ej, smid dem ud. Ud med dem. Grill noget nyt. Niveau 10 madlavning. Tanja tager lige den her dur til noget. Men hun tænkte ikke lige, hun skulle spise noget, eller hvad? Nå, hun har måske spist det. Ej, hvorfor er der ikke noget? Nå, hun har sat dem herover. Fedt. Fedt, I bare går og griller. Jeg har lige opdaget, at man kan faktisk sætte det mad, vi har lavet her til selv. Det holder sig ikke så længe endnu, så vi skal nok skynde os at åbne butikken. Ej, hvad foregår der her, Barbie? Hej, Luana. Jeg tror, jeg er lidt vild med at kille Solani. Jeg skal prøve at gøre noget ved det. Nej, julemand. Du har været på bedstemor Makanui en gang. Det tror jeg ikke er en god idé. Fjern de der hårklumper. Altså, hvor mange ting har vi efterhånden til salg i den her butik? Vi har 54 ting til salg i butikken. Det er jo en kæmpe butik. Ej, Barbie, nu er du beskidt igen. Lad nu være med de der hårklumper. Vi har solgt noget for 390. Det var et spejl. Og hun vil gerne have et komfur, eller hvad? Der er en mere, der vil købe noget. 352. Og han vil have højtaleren. Nej, det var ikke den. 375. Og ham der, han skal have noget. Der er mere. Der er gang i butikken. 375. Ej, det bliver ved. 210. 750. Nej. Nu er det ham der. We are on a roll. Der er bare gang i forretningen i dag. 210. Okay, så er der ikke mere lige nu. Så kan det være, at vi lige skal rundt og fjerne lidt. Der er mere. Han skal tisse helt vildt. Vi har faktisk et toilet. Please se, det er den der, han vil købe. Vent, den var faktisk ikke så meget værd, som jeg troede. Og hende der vil gerne købe noget. Hvad vil du have? 729. Hende her, hun er altså den mest irriterende simmer i hele spillet. Altså, jeg føler bare, hun er vildt træls. Og du kommer også derude og vil købe noget. Du kan bare ikke komme derhen, eller hvad? Hvad? Hun vil købe noget, men hun kan ikke komme derhen. Et inspirationsbord til 1110 simoleoner. Så nu tror jeg, hun kan komme derhen til det, hun gerne vil have. Det var et toilet. Hun skulle bare hen til det toilet. Nej, det bliver ved. Hvorfor er der så meget gang i den nu? Det var der slet ikke lige før. Sådan der 690. Det fortsætter. Hvad solgte vi? 472. Og lige at se, alle vores toiletting er bare væk. Kærlighedens dag var godt nok forfærdelig, men det er altså heller ikke det, vi går mest op i, vel? 300. Jeg havde endda ikke tænkt mig at købe sådan en fordel, der gjorde, at folk var mere tilbøjelige til at købe noget, når de kom ind i butikken. Og nu har vi faktisk råd til den. Hvad var det for en? For den til 1300. Seriøst, kunden er mere tilbøjelige til at købe noget, når de lige er kommet ind i butikken. Sådan. Den tror jeg bliver god. Så Tanja, hun er virkelig træt. Kan du ikke lige tage en lur, så? Jeg ved ikke, hvor længe du kan få lov til at blive liggende, men bare lige tage en hurtig lur. Der er en, der vil købe noget. Det bliver Luana nu. Luana, du må overtage. Der er vagtskifte. Hvor er han, ham der vil købe ting?
Det er ham der. Han kan ikke komme derover til, hvad end det er, han vil købe. Oh, sådan der. Det var radioen, han ville have. Okay, men hvad foregår der herude? Folk har bare været i gang med at lave sådan alle mulige afstressende afkog. Det er... Eller afkog. Det er Samantha, der har lavet den der. Bo. Julian. Hans. Sanvi. Og Mitchell. Så de kommer bare alle sammen og laver sådan en her. Den skal vi bare have. Oh, Luana er gået på toilettet. Tanja, så er det dig. Hvor er han? Ja. Altså, Tanja, hun er stadig meget træt. Hun kan ikke rigtig sove, når hun er her. Oh, Luana, det kunne være, at du skulle tage den her. Så vi solgte noget for 1.485. Det var badekarret. Og så solgte vi vores højtaler for 1.200. Det var den, vi havde stjålet fra Barbie. Ikke fra vores hund, men fra hende, der rent faktisk er Barbie. Hende der, hun skal købe noget. En stol vil hun gerne have. Altså, jeg ved ikke, hvorfor der pludselig er så godt gang i forretningen. Jeg forstår det godt efter den sidste, vi købte der, men alt det andet, det ved jeg ikke. Nej, Tanja, du kan ikke falde i søvn. Luana ligger i containeren. Der er en, der skal betjenes, og der er en af jer, der skal sørge for det. Mindre, vi kan også godt få Bob herhen. Bob, du ordner det. Vi solgte en VIP-spand for 967, og så faldt Tanja simpelthen i søvn lige bagefter. Okay, Luana tog den. Det var badekarret, hun gerne ville have. Er hun blevet ved? Åh, 2467. Det kunne godt være, at det var ved at være tid til at lukke butikken. Så lukker vi den. Så havde vi en fortjeneste på 13.447. Og så var der sådan 8.000 eller sådan noget, før vi lukkede før. Det betyder, at vi har 20.983 i forretningsmidler. Jamen, så overfører vi lige 20.000 til os selv. Så har vi 39.000 her. Så lad os tage hjem. Så er vi hjemme igen. Tanja, hun har jo den her stræben, der hedder Palækonge. Og jeg ved ikke, hvorfor vi bliver ved med at have en mindre værdi. Fordi jeg synes, vi får flere og flere penge og sådan. Men hun vil også gerne have, at vi køber 20 søjler. Det bliver lidt svært at få de her søjler inkorporeret, men jeg synes altså, vi skal gøre et forsøg. Så hvis vi bare gør sådan her, altså vi kan jo snilt have dem sådan rundt i kanterne her i hjørnerne. Ja, det er endda pænt, tror jeg. Sådan en der. Så ved jeg ikke, om vi skal sætte en mere ovenpå. Det kan man ikke. Man kan kun trække den opad, ja. Så må vi bare lige sætte så mange, der er plads til, ikke? Vi skal nok finde ud af det. Åh, det var åbenbart nok. Jamen, så skal vi jo bare have en større grundværdi. De der søjler var ikke særlig meget værd. Nogle gange så tænker jeg... Ej, skulle man ikke bare købe det dyreste, der er i spillet? De er da ikke så dyre, dem der. Jeg tror ikke, den er sorteret, den her. Men der plejer at være nogle dyre ting, hvis man går ind sådan... Der. Derinde, der plejer at være dyre ting, ikke? Hold da op. 8.200. Han er dyr. Skal vi have sådan en ridder? Havde vi egentlig ikke sådan en i forvejen engang? Og det har vi stadig. Jamen havde vi stjålet. Måske vi kunne lave noget på konstruktionen. Ej, det er bare... Det er ikke den rigtige hus. Det er ikke det rigtige hus til den slags, vel? Vi kan sætte en herinde til at vogte over Bobs hus. Eller Bobs hjem. Sådan i sølvfarve, ikke? Hvad har vi ellers af dyre ting? Der var den der ballerina, som vi lige har... Nå... Nej, jeg ved det ikke. Er det fordi, vi lige har fået den? Fordi Luana lige har låst op for niveau 9? Det tror jeg ikke. Jeg tror simpelthen, vi kommer til at fjerne den fra vores hjem på et tidspunkt. En moderne monolit. Jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg skulle få plads til sådan en. Altså, alle de dyre ting, det er oftest også de store ting, ikke? Så er der sådan en springvand her. Det kunne vi godt bruge ude i haven. Det sætter vi bare her. Så kan vi altid få det til at passe lidt bedre ind. Resten af tingene, de er bare ikke særlig dyre. Der er en dyr pejs. En krystalpejs. Oh my god, den ser sej ud. Altså, det kunne også godt bare være en anden pejs. Jeg ved ikke lige, hvor vi har plads til en pejs. Vi har måske ikke plads til en pejs. Er der en dyr sofa et sted? 5.000, det er faktisk en dyr en. Den tror jeg også kunne være flot herinde på Luanas værelse. Ej, måske ikke. Den er lidt stor, ikke? Jeg havde håbet på faktisk, at der var en farve, som ville passe endnu bedre ind. Men det synes jeg ikke rigtigt, der er. Den her er flot, men vi mangler bare noget mere blot herinde. Brun kunne måske godt noget. Men jeg tror måske bedre, at jeg kan lide den hvide. Måske vil den være god herude. Ej, vi skal ikke have den sofa. Den er mærkelig. Jamen, de andre sofaer er bare ikke så dyre. Vi kan altid sætte sådan en fjernsyn op her, for det ligner et billede. Og det er altså bare mega meget værd. Hvor er vores fjernsyn blevet af? Vi havde engang et fjernsyn her. Det mener jeg. Og det har vi så ikke mere. Men det har vi nu. Men det kan vi også sagtens sætte et andet sted. Så kan vi have et her også, fordi det passer nemlig. Så ligner det, at det hænger sammen med de her malerier. Og så er det bare et fjernsyn, og så kan man sidde over i den der stol og se fjernsyn. Ej, hvor godt. Faktisk mange dyre fjernsyn, hvis man kan leve med at have sådan et ordentligt monstrum et sted.
Det er jeg ikke sikker på, jeg kan. Nå. Det må være op til fremtidsbedunder, fremtidstanja og fremtidsjær at bruge alle de penge. Nu har vi da næsten 200.000 igen. Men hvad skal der ske i næste episode? Skal Tanja giftes? Skal Tanja have... Please, lad være med at sige, hun skal have et barn. Men hvad skal Tanja købe? Skriv lige det som kommentar, og så må du ellers have en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video.